Jeg vil også gerne have lov til at byde jer rigtig hjertelig velkommen. Jeg synes, det er dejligt, at så mange er mødt op, og I har lyst til at bruge den her aften sammen med mig. Det har jeg glædet mig rigtig, rigtig meget til. Og vi skal jo som sagt se på livsstilssygdomme og kosten i aften. Og kost spiller en stor rolle i forhold til forebyggelse af livsstilssygdomme. Så det er noget af det, vi skal dykke ned i aften, når det bliver et livsstilssygdomme nej tak i aften. Jeg vil starte med at præsentere mig selv. Jeg hedder Sandy Flinker, og som Priska sagde, så er jeg uddannet. Jeg har en professionsbachelor i ernæring og sundhed med speciale i human ernæring. Det vil sige, at jeg har fokus på forebyggelse. Dengang jeg startede min uddannelse, så ville jeg gerne være klinisk diætist, ligesom alle de andre på mit studie. Indtil jeg sådan begyndte at tænke over, kliniske diætister, de arbejder med vores kost, når vi er blevet syge. Hvorfor var det ikke bedre at arbejde med vores kost, så vi undgår at blive syge, eller i hvert fald forsøger at gøre det? Så jeg tænkte, jeg går forebyggelsens vej, og det er også det, vi skal se på i aften. Måske nogle af jer var til denne her livsstilsekspo, som vi havde inde i den store sal. Jeg kan i hvert fald genkende nogle ansigter. Vi havde den inde i den store sal her, hvor I gik rundt til forskellige stande, og så fik I målt jeres helsealder. Og det vil vi gerne gøre, fordi nogle gange så er det meget rart sådan lige sort på hvidt at se, om er der nogle småjusteringer, der skal til, eller skal vi egentlig gøre noget drastisk, fordi det ser ikke så godt ud lige nu. Fordi det er jo sådan med vores reelle alder, der kan vi ikke gøre så meget. Det er bare at følge med tiden, den går, og sådan er det. Men vores helsealder, den kan rent faktisk justeres. Og man har set, at når helsealderen er højere end ens reelle alder, så er der en sammenhæng med en øget risiko for livsstilssygdomme. Så derfor så fandt vi det meget relevant at se på, hvordan kan vi hjælpe jer til både at minimere risikoen for livsstilssygdomme og samtidig sænke jeres helsealder. Er det ikke bare win-win? Fantastisk. Og jeg er helt med på, at det vi skal se på i aften er jo kosten. Og kost er ikke det eneste, der spiller. Det hedder jo ikke en kostsygdom. Det hedder en livsstilssygdom. Men som vi skal se på i aften, så spiller kost en stor rolle. Og det er en faktor, vi kan spille på, som kan hjælpe os rigtig, rigtig godt på vej. Det har betydning. Jeg tænker, at de fleste af jer spiser hver dag. Kan vi ikke godt blive enige om det? Jo. Så det er rimelig vigtigt, hvad det er, vi putter i vores krop. Om det er noget, der er sundhedsfremmende, eller om det er sundhedshæmmende. Og vi skal se på de 3 største livsstilssygdomme i aften, og vi kommer ikke til at gå i bund med noget af det. Det håber jeg ikke, I har forventet. Det kan vi ikke nå. Men vi kommer til at se på nogle overordnede mekanismer, som gør, at vi kan få en lidt forståelse for, hvordan at det hænger sammen med vores kost og vores krop, og i forhold til forebyggelse af livsstilssygdomme. Inden vi går sådan rigtig i gang, så kunne jeg godt tænke mig bare lige at få det på plads. Hvad er en livsstilssygdom? Jeg har fundet det her fra sundhed.dk. Livsstilssygdomme er sygdomme, hvor vores levevaner har indflydelse på, om vi udvikler sygdommen. Du kan øge eller reducere din risiko for at udvikle en sygdom på baggrund af den livsstil, du har. Så vores livsstil har påvirkning i forhold til, om vi udvikler eller om vi øger risikoen eller sænker risikoen for at udvikle livsstilssygdomme. Hvilke 3 sygdomme tror I, vi skal se på i aften? Hjertekarsygdomme, yes. Diabetes, ja. Og cancer, lige præcis i forhold til kosten, nemlig. Det er de 3, vi skal se på. Vi skal se på kræft, hjertekarsygdomme og diabetes type 2, ser vi på i dag. Hvad tror I, der er den største årsag til, at vi dør for tidligt? Eller at vi rent faktisk har flere år med sygdom? Hvilket er noget, kan vi enige om, det er ikke noget, vi har lyst til. Vi har ikke lyst til at dø for tidligt, og vi har ikke lyst til at have mange år med sygdom. Hvad tror I, der er den største årsag til det? Rygning? Ja. Andre bud? Alkohol. Rygning og alkohol. Er der andre bud? Ja. Mangel på motion. Mættet fedtholdig kost. Stress. Nogle rigtig gode bud, og langt de fleste af dem er på listen. Men den allerstørste
årsag til for tidlig død og flere år med sygdom, er faktisk vores kost. Se, hvor meget den bonger ud i forhold til de andre. Rygning kommer på anden pladsen. Men vores kost spiller en enorm rolle i, hvordan vi har det, og hvor tidligt vi faktisk kan dø af det. Så det er vigtigt, at om det vi putter ind, om det er sundhedsfremmende eller sundhedshæmmende. Kan I se det? Giver det mening? Det har en betydning, hvad det er, vi spiser. Og det har også fået WHO til at lave sådan en helt overordnet statement for vores kost. Spis en næringsrig kost, baseret på en bred vifte af fødevarer, der overvejende kommer fra planter frem for dyr. Så det de siger, det er spis næringsrigt. Sørg for, at der er vitaminer, mineraler og gode næringsstoffer i den mad, I spiser. En bred vifte, kunne vi kalde det varieret. Er vi ikke enige om det? Vi skal spise varieret. Og så, der overvejende kommer fra planter frem for dyr. Altså en overvejende plantebaseret kost. Hvilket leder mig til det næste term. En plantebaseret kost. Hvad er det? Jeg har en definition her. Det er en kost, der er centreret omkring hele plantefødevarer, så tæt på deres oprindelige form som muligt. På engelsk hedder det en whole food plant-based diet. Okay, så det er altså fødevarer, der er så naturlige som muligt. Så vi har ikke en masse raffinerede og meget forarbejdede produkter. Vi prøver at spise så naturligt som overhovedet muligt. Hvilke fødevarer kunne det være? Grøntsager, ja. Meget oplagt. Kål, ja. Rødder, korn, yes. Ja. Det behøver ikke at være råt. Det må gerne være varmet op. Det sker der ikke noget ved. Det kan sagtens blive både bagt i en ovn eller kogt i en gryde. Eller, det viser sig faktisk at sådan noget som lykopen i tomaterne. Tomaterne, det udvinder vi faktisk endnu bedre. Der er stoffer i tomaterne, som vi udvinder endnu bedre, når vi varmer dem op. Så det har ikke noget med, om det skal være råt. Men ja, der blev sagt frugt. Ja. Ja. Bælgfrugter, lige præcis. Ja. Altså når de har været i en dåse, de der bælgfrugter. Hvis man nu køber en dåse, Ja. kigger der. Ja. Så altså, de er jo kommet ned i en dåse. Ja. Det er jo ikke særlig naturligt. Jo, det er nu sådan set okay, men det kan man sagtens sige. Selvfølgelig kan der være et eller andet med de der dåser. Det er altid bedst at lave tingene helt fra bunden selv, men det er vigtigere at få kikærterne, end ikke at kunne overskue og tage hele processen selv derhjemme. Men jeg er helt ret. Det er frugt, det er grøntsager, det er bælgfrugter, kornprodukter, nødder og frø hører også med i en helt overordnet plantebaseret kost. Så har jeg taget en graf med fra, hold lige fast, dødsårsagsregistret i Danmark fra 2023. Hvad tror I, der er den største sygdom, som flest er død af i 2023? Rygning, ja. Hvis det er sygdomme, kræft. Lige præcis. Det er nemlig den allerstørste. De har taget de 5 største sygdomme, og så har de puttet resten i kategorien herover. Og den allerstørste, omkring 25-28%, alt efter om det er mænd eller kvinder, døde sidste år af kræft. På anden pladsen har vi hjertesygdomme, og på fjerde pladsen har vi andre kredsløbssygdomme. Det vil sige, sammenlagt så er på anden pladsen hjertekarsygdomme. Så jeg tænkte, det var relevant at prøve at kigge på, hvordan undgår vi at være med i den her statistik? Det tænker jeg, I kan være enige i, at det kunne være meget relevant at kigge lidt på. Hvis nu, at vi så prøver at ændre lidt ting i forhold til vores livsstil. Vi prøver at spise lidt sundere, dyrker lidt mere motion og undgå rygning. Det kan vi godt blive enige om. Det er ikke sundt for os at ryge. Så spis lidt sundere, dyrk lidt mere motion og undgå rygning. Hvor mange procent tror I så, at vi kan reducere risikoen for at få kræft, hjertekarsygdomme og diabetes type 2? 25%? Ja.
Så er den højere, ja. Halvdelen, ja. WHO har faktisk lavet en undersøgelse med en hel masse statistikker og forskning og alle sådan nogle ting. Og de har set på netop, hvis man ændrer, spiser lidt sundere, dyrker lidt mere motion og undgår rygning. Hold lige fast. Med kræft mener de, at det er omkring 40%. Det vil sige, de der 25-28%, vi havde før, hvis vi kunne næsten halvere det. Hjertekarsygdomme 80%. Og type 2 diabetes 90%. Ja, den var højere. Du har helt ret. Er det ikke bare vildt? Og prøv at høre her. Sundere kost, mere motion, undgå rygning. Det er ikke engang sådan, det skal være den mest optimale kost overhovedet nogensinde, og I skal dyrke alt muligt og en masse motion. Nej, man skulle bare justere lidt på det. Så kan man faktisk gøre en kæmpe forskel. Er det ikke fantastisk? Ja. Så lad os prøve at... Vi kan ikke rigtig fat i med den grønne, fordi det er... Det her, det er diabetes. Ikke diabetes, ja. Det er at mindske risikoen, hvor meget man mindsker den. Og du kan mindske den med 90%. Noget sammen med, hvad man har spist. Lige præcis. Lige præcis. Det er nemlig noget af det, vi skal se på. Så det er kræft, hjertekarsygdomme og type 2 diabetes, vi kaster os ud i. Vi starter med kræft. Som I nævnte, der er alt for mange, der dør af kræft. Det er en skrækkelig sygdom. Det er ikke noget, som nogen ønsker. Og ofte så bliver kræft også opdaget meget sent i forløbet, så det er rigtig svært at gøre noget ved. Kræft er enormt kompliceret. Og vi skal bare se kort på nogle mekanismer. Det kommer ikke til at give en hel forståelse for nogle ting, men det kommer til at give nogle overordnede principper for, hvordan at vi kan mindske risikoen for kræft. Vi starter med ham her. Colin T. Campbell. Jeg ved ikke, om nogen af jer kender ham. Hvis I har hørt om Kina-studiet eller The China Study. Det startede han for mange år siden og er en meget, meget kendt amerikansk forsker. Han har lavet nogle forsøg, hvor at de prøvede at se på, hvordan påvirker protein, vores proteinindtag, hvordan påvirker det kræftcellers udvikling. Okay? Så de tog nogle kræftceller i tidligt stadie, og så ville de se, når de gav dem protein, hvad skete der så? Når vi skal have protein i vores kost, så skal vi have minimum 10% af vores kost, der kommer fra protein. Den ligger gerne omkring de 20, måske 25, eller for nogen måske endnu mere i vores kost. Men vi skal i hvert fald minimum have 10% af vores kost, som kommer fra protein. I det her forsøg, der gjorde de det, at de gav 5% protein, som jo faktisk er mindre end det behov, vi har. Og så gav de 20% protein, som nok mere er det, der svarer til det, som vi egentlig får i vores kost. Giver det mening, det jeg siger? Yes. Så altså, normalt skal vi ligge omkring minimum 10% af vores kost, der er protein. Men de gav 5% til de her kræftceller, og de gav 20%. Så de gav for lidt, og de gav cirka det, som der svarer til det, vi får i vores kost. Lad os se, hvad der skete. Det her det er et studie på hen ad uger. 12 uger. Den nederste linje her, det er de 5%. Det vil sige, det er for lidt protein. Da de gav det til kræftcellerne, skete der ikke rigtig noget. Men da de gav det 20%, så skete der noget. Det protein, de gav her, det er mælkeprotein. Også kaldet casein. Så pludselig, på bare 3 måneder, så voksede kræftcellerne. Det havde de ikke forventet. Det kan jeg godt melde jer. De var meget overrasket over, at det her animalske protein rent faktisk fik kræftcellerne til at vokse. Så tænkte de, okay, vi prøver noget andet. Vi prøver at skifte. Så hver 3. uge, så giver vi 20%, og så skifter vi ned til 5% i 3 uger, 20% og 5%. Så skete der det her. Da de startede med de 20%, så voksede kræftcellerne.
da de gik ned til 5%, så ikke nok med, at kræften faktisk stoppede. Den reverserede. Eller gik tilbage, eller hvad man skal sige. Og da de så gav de 20% i de næste 3 uger igen, så voksede den rigtig meget. Og igen, da de gav de 5%, så ikke nok med, at den stoppede, men den rent faktisk gik tilbage igen. Så de så sådan ligesom på, okay, alt efter hvor stor en mængde af det her mælkeprotein vi giver, så kan vi sådan nærmest sådan tænde og slukke for kræften. Det var meget, meget tankevækkende. Det her var som sagt mælkeprotein. Hvad nu hvis vi tager protein fra hvede, altså gluten? Hvad sker der så? Her har vi kræftcellernes udvikling på de 20% mælkeprotein. Her har vi de 5%, hvor der ikke rigtig skete noget. Her har vi 20% gluten. Der sker ikke rigtig noget. De gjorde det samme med sojaprotein. Skete heller ikke rigtig noget. Hvorfor? Hvorfor sker der en udvikling i kræftcellerne med mælkeproteinet, men ikke med gluten eller med sojaprotein? Noget af mekanismen, man har fundet ud af, skyldes et væksthormon, vi har inde i kroppen, helt naturligt. Det hedder IGF-1. Det er helt normalt, at vi har det. Især børn har rigtig meget af det, fordi de skal vokse og udvikle sig, giver det mening. Så derfor har de brug for et væksthormon. Vi bruger det her hormon, fordi vi som voksne har det stadigvæk i kroppen. Vi skal bare have det i meget mindre mængde end børnene. Og vi skal bruge det, fordi vores celler skal dele sig, de skal repareres osv. Så har vi brug for, at cellerne kan dele sig. Men vi ønsker ikke meget og ukontrolleret celledeling. Er vi enige om det? Fordi hvad er det lige præcis, vi netop ikke ønsker, at kræftcellerne skal? De formerer sig, dele sig lige præcis. Godt. Så det man så, det var, at når man havde et højt af det her væksthormon, højt IGF-1-niveau i blodet, så var der en markant øget risiko for flere forskellige kræftformer. Og man så, at når man havde et højere indtag af animalske proteiner, så havde man et højere IGF-1-niveau i blodet. Det vil sige, når man havde et højere indtag af animalske proteiner, så var der en markant øget risiko for flere forskellige kræftformer. Fordi der var det her høje IGF-1-niveau i blodet. Fordi det, der sker, er, når vi har et højt niveau i blodet, så giver det signal til cellerne om, at de skal bare dele sig. Og der bliver ikke taget forskel på, om det er gode eller dårlige celler. Om det er nogen, der er i gang med at udvikle sig til kræft. Derfor får kræften mere mulighed for at udvikle sig. Man kan sige det sådan lidt ligesom i en virksomhed, hvor at, der er bare masser af penge. Så der er ikke rigtig noget limit på budgettet. Men det er sådan lidt ligesom her. Her, der får de kan bare dele sig. Der er ikke nogen begrænsninger. De skal bare dele sig, de her celler. Uanset om de er gode eller om de er dårlige. Og derfor ser man en sammenhæng med, at der er et højt IGF-1-niveau i blodet, til at der er en markant øget risiko for kræft. Til at starte med, der var det jo mælkeprotein, de brugte. Hvad nu, hvis det er animalske proteiner generelt? Altså, jeg er nødt til at spørge, Ja. når du siger mælkeproteiner, Ja, er det mælk, ja, det er proteiner, der er i mælk. ost? Ja, mælkeprodukter. Altså, alle mælkeprodukter. Ja, ja, yes. Godt, fint du spørger. Her der har man givet forskellige kostformer. En helt almindelig kost, hvor man både spiser kød, mælkeprodukter, æg og grøntsager og frugt osv. Vegetar, det vil sige, at man har undladt kødet, men man spiser stadigvæk mælkeprodukter og æg. Og her til sammenligning veganer, som har skåret både kød, mælkeprodukter og æg fra. Om du spiser kød eller kun mælkeprodukter, om du udlader kødet, det gør ikke nogen forskel. Det her, det ligger, kan vi ikke blive enige om, det ligger sådan nogenlunde på samme niveau. Det her, det er,
hvor højt IGF-1-niveauet er i blodet på de her forskellige kostformer. Lige så snart, at vi putter folk over på en vegansk kost, så falder IGF-1-niveauet i blodet. Det vil sige, at cellerne har ikke lige så meget mulighed for at dele sig. Og man har rent faktisk set, at samtidig med, at der bliver færre af de her IGF-1-væksthormoner i blodet, så bliver der flere af nogle stoffer, som binder det, som gør, at cellerne deler sig endnu mindre, når man spiser en vegansk kost. Giver det mening? Ja. Så det her, det viser os, at det har en betydning, hvor vores proteiner kommer fra. Om de er animalske, eller om de er plantebaserede. Så I kan se, der er en sammenhæng med, at der er en øget risiko for kræft, når at vores proteiner kommer fra animalske produkter. Og det er uanset, om det er mælkeprodukter, eller om det er kød. Så hvis vi nu skal sige, okay, vi skærer ned på det her, vi prøver at få nogle flere planteproteiner, hvor skal vi så finde dem henne? Det var netop, som der blev nævnt her, bælgfrugterne. Kikærter, som vi har snakket om, sorte bønner, sojabønner, linser, alle mulige. I kender sikkert mange flere end dem her. Grøntsager generelt, nødder og frø indeholder også. Og så har jeg skrevet kartoflen på, fordi kartoflen er altid så udskilt for den stivelse. Men det er simpelthen bare jeg ved ikke, kartoflen er jo sådan lidt en kategori for sig selv. Det er bare en fantastisk spise, og den indeholder faktisk også proteiner. Så når man spiser, som WHO sagde, en varieret kost, så får man en masse gode planteproteiner, som kan være med til at sikre, at vi ikke får for højt af det her IGF-1-niveau i blodet, og at vi dermed mindsker vores risiko for kræftudvikling. Giver det mening? Ja, der bliver ligget lidt rundt omkring. Ja. Jeg tænker, mælken, den kan man så erstatte med sojamælk, ikke også? Jo, lige præcis. Lige præcis. Eller nogle af de andre plantedrikke, der findes derude. Ja. Havredrik. Ja, lige præcis. De undersøgelser, du nævnte før, Ja. har man lavet også en tilsvarende undersøgelse, hvor man dropper mælken, men stadigvæk spiser kød. Altså fordi lige pludselig, at du snakkede om mælkeprotein, og Ja. så sætter du animalsk protein. Lige præcis. Nu var det jo bare en enkelt undersøgelse, jeg har taget med her. Men ja, man har lavet undersøgelser for ligesom, jamen, hvad er det i kosten, der gør det? Og man har set, at det er generelt animalske proteiner, som giver den her øgning af IGF-1. Så det handler ikke kun om mælkeprodukter. Det handler om generelt animalske proteiner, uanset hvor de kommer fra. Ja? Ja? Er det ikke især oksekød, der er det værste? Eller rødere, det er? Ikke i forhold til det her, nej. Det kan man ikke sige. Nej. Det handler om nogle andre ting. Men i forhold til det her, der handler det om generelt animalske proteiner. Uanset om det er rødt eller hvidt kød, eller fisk, eller mælkeprodukter, eller hvor det kommer fra. Ja. Kartofler, du sagde, der var meget stivelse. Mm. Det er både i varme og kolde kartofler. Er det lige meget, hvordan man... Ja. Det er Ja. Men det er super godt for dig. Det er god energi til kroppen. Så det er ikke noget, vi skal prøve at fjerne noget af. Vi skal endelig bare spise det. Ja. Ja, jeg glemte, hvad det var, jeg ville spørge om. Altså, Altså det, men jeg tror nok, at det blev spurgt, de her produkter, mælkeprodukter, der Ja. er havre, ja. der er ikke noget skadeligt ved dem. Altså, Hvad jeg tænker på, det er helt noget mælke. nej, der er ikke noget mælkeproteiner eller noget som helst i dem jo. Så det er helt plantebaseret. Ja, lige præcis. Mandler kommer i samme kategori som nødder og frø. Ja, lige præcis. Ja. I forhold til, hvem spørger? Ja. I forhold til proteiner? Nej, ikke helt. Ikke i forhold til proteiner. Men de er stadigvæk en del af en varieret god kost. Lad os prøve at gå videre til hjerte-karsygdomme. Vi har rigtig mange kar inde i vores krop, store og små, som gør, at blodet kommer op til lungerne og henter ilt og bringer ilt og næring ud til alle cellerne.
Hvor mange, hvis vi nu lægger alle de her kar sammen, hvor langt tror I så, vi når? Fodboldbane. Godt bud. Ja. Ingen tør byde på cirka 2 gange rundt om jorden og lidt mere. For det er faktisk det er. Så giver det mening, at det er rigtig vigtigt, at de her kar, fordi hvis der skal være så meget inde i vores krop, så er nogle af dem altså også meget små. Og hvis vi begynder at lave alt for mange af de her aflejringer indeni, så bliver det rigtig svært for blodet at komme igennem. Giver det ikke mening? Så vi vil allerhelst have, at vores kar ser sådan her ud, ikke? Så blodet nemt og enkelt kan komme igennem. Lad os prøve at se lidt på, hvad det er, der sker. Kolesterol, tænker jeg, I alle sammen har hørt om. Ja. Kolesterol er noget, der er vigtigt for kroppen. Kroppen producerer det faktisk selv i de mængder, som vi har brug for. Men når man spiser ekstra kolesterol gennem sin kost, så kan der komme for meget kolesterol rundt i vores blodårer. Og især det, der hedder LDL-kolesterol, er noget af det, vi ikke så godt kan lide. Jeg plejer at sige, at det står for det lede kolesterol. Det har I sikkert måske også hørt før. Det er sådan, at når vi har det her fine kar, og vi så har for meget LDL-kolesterol, så sætter det sig på indersiden af karret, og når noget fedt sidder og bliver gammelt, hvad bliver det så? Så bliver det harskt. Og det er fordi, det oxiderer. Og så ændrer karret lidt struktur, og det gør, at der bliver sat en mekanisme i gang, hvor immuncellerne, de tropper til. Så kommer immuncellerne, og de vil gerne bekæmpe det her LDL, der har sat sig på indersiden af åren og er blevet harskt og oxideret. Det de gør, det er, at de spiser det. Men mange gange, så er der så meget, så de spiser, og de spiser, og de spiser, og de spiser. De spiser sig faktisk ihjel. Og når de er døde, så bliver det til noget, vi kalder skumceller. Og det er ironisk nok dem, som prøvede at bekæmpe kolesterolen, der så bliver til de her aflejringer. Og jo mere der kommer af det, jo snævrere bliver vores blodkar, jo mindre fleksible bliver de også. Giver det mening, at de også gør det? Og så er det, at vi har større risiko for blodpropper. Så det her, det gider vi ikke. Vi skal have renset de her årer. Vi skal have gjort noget ved det. Netop kolesterolniveauet er vigtigt at holde nede. Så er det vigtigt, at vores blodtryk heller ikke er for højt. Når vores blodtryk er for højt, så gør det, at hjertet skal arbejde meget hårdere. Det gør, at det nemmere kan svigte. Og det gør også, det har også en risiko for vores kar, at de tager lettere skade, og de bliver mere sådan stive og ufleksible, hvilket gør, at LDL-kolesterol nemmere kan sætte sig. Så det er vigtigt også at holde sit blodtryk nede. Og så er det vigtigt, at vi har nogle sunde endotelceller. Har I hørt om dem før? Nej, det havde jeg heller ikke før for nogle år siden. Men de er enormt spændende og virkelig vigtige. Det er vigtigt, at vi holder dem sunde. Endotelceller, de sidder på indersiden af karret. De producerer et signalstof, der hedder NO, nitrogenmonooxid. Det skal I ikke. I bliver ikke hørt i det her bagefter, bare roligt. Men det de gør, endotelcellerne, når de producerer det her signalstof NO, så er det det, der gør, at de kan styre karrenes fleksibilitet. Og vi vil gerne have, at de er fleksible, at de kan udvide sig og slappe af og udvide sig og slappe af, fordi det gør, at blodet meget nemmere kan komme igennem kroppen. Giver det mening? Ja. Så vi vil gerne have, at de er fleksible. Det forhindrer blandt andet, at kolesterol sætter sig. Hvis I nu forestiller jer sådan et kar, der er helt stift. Lad os tage eksemplet med et lagen, der ligger helt stille. Vi lægger noget mudder ovenpå. Det er vores LDL-kolesterol og de her immunceller, der bliver til skumceller. Det ligger her, og så får det bare lov til at ligge, fordi karret er stift. Så hvad sker der med det her mudder, når det bare tørrer? Så bliver det helt hårdt. Er vi ikke enige om det? Og sådan kan det bare blive ved og blive ved og blive ved. Men hvis nu det her lag rent faktisk kunne bevæge sig, hvad vil der så ske med mudderet?
så vil det falde af. Lige præcis, det vil slet ikke kunne sidde fast. Så kan I godt se, at det er vigtigt, at de her endotelceller, det virker, så at vi kan styre, at vores kar kan være fleksible. Ja, det kan man nemlig. Det er noget af det mest fantastiske, synes jeg, omkring hjertekarsygdomme. Og det kan ret hurtigt ske. Så det er meget fantastisk. Endotelcellerne gør også, at vi hæmmer blodsammenklumpning. Og det er sådan, at den her produktion af det her signalstof NO, den kan stoppes midlertidigt. Bare ved et enkelt måltid. Vi har her en graf over, hvad der sker, når vi spiser. Det her det er timerne hen. Og her der har vi opad, hvor er fleksibiliteten af karrene. Jo større den er, jo større er fleksibiliteten. Så det man gjorde her, det var, at man tog et fedtrigt måltid og et fedtfattigt måltid. Og så sammenlignede man med, hvad sker der med karrene? Det der skete, hvis de tog et fedtfattigt måltid, sker der de store udsving her? Nej, det gør der ikke. Så her er karrene stadigvæk fleksible til at kunne få blodet fint igennem. Ved et fedtrigt måltid, ret hurtigt, begynder karrene ikke at kunne udvide sig helt så meget. Man kalder det faktisk, at de bliver forkrampede. Og det piker ned omkring 4 timer. Men det kunne jo godt være, at man efter en måske lidt fedtrig frokost på arbejdet, lige gik forbi pølsevognen på vejen hjem. Inden for de 4 timer. Og så er det, at det her, det bare fortsætter. Så går den ikke op igen, som den ellers ville have gjort. Men så forbliver karrene stive. Og det var jo lige præcis det, vi ikke ville have. Både fordi blodet har svært ved at komme igennem, men kolesterol og så videre har også meget nemmere ved at sætte sig. Så vi skal gerne have, at det virker. Og 1% reduktion i, om karrene kan være fleksible, øger risikoen for hjertekartilfælde med 13%. Så det er vigtigt, at vores kar, de er fleksible. Så det er vigtigt, at de her endotelceller, de fungerer. Hvordan får vi dem til det? Ja, det er det, vi skal se på. Fordi jeg vil ikke sige sådan nogle her ting, uden at give en løsning med hjem. Det vil ikke være godt. Noget af det, vi skal, det er, at vi skal øge vores kostfibre. Der står nogen derude og kigger med, kan jeg se. De bare kom ind. Vi skal øge vores kostfibre. Det er nemlig sådan, at noget kolesterol bliver sendt ud til cellerne og kan give skade, og noget kolesterol bliver sendt ud igennem leveren, ud i tarmsystemet. Og der er det egentlig meningen, at det bare skal forsvinde ud af systemet. Men hvis der ikke er nogen kostfibre, så ryger de faktisk tilbage igen gennem tarmvæggen og ud i blodbanerne. Og det vil vi jo ikke have. Vi vil jo faktisk rigtig gerne have det ud, for vi vil ikke have for meget kolesterol. Så det er vigtigt at øge sit indtag af kostfibre. For når kostfibrene er i tarmen, så binder de det kolesterol, som kroppen sender ud. Giver det mening? Så vi vil gerne have kostfibre. Og det her det er bare en af de sundhedsmæssige fordele, der er ved kostfibre. Der er mange sundhedsmæssige fordele. Men det her det er en af dem i forhold til lige specifikt kolesterol. At det er med til at trække kolesterolen ud gennem afføringen, hvor det hører til. Hvor finder vi kostfibre? Rodfrugter. Rodfrugter, ja. Rugbrød, yes. Havregryn, nemlig noget kornprodukter. Noget nødder, ja. Nemlig selleri. Hvad nu, hvis jeg siger frugt? Er der kostfibre i frugt? Ja. Ja, det er der nemlig. Og i frø og i bælgfrugter, hvad lyder det som? En plantebaseret kost, lige præcis. Og det er nemlig sådan, at kostfibre finder vi kun i en plantebaseret kost. Det finder vi ikke ved animalske produkter. Så det er vigtigt at tage den her ind med en overvejende plantebaseret kost, fordi så øger vi vores indtag af kostfibre. Det er også vigtigt, at vi øger vores indtag af antioxidanter. Har I hørt om det før? Ja, dejligt.
Det er en af mine kæpheste. Jeg elsker antioxidanter. Jeg synes, det er så spændende. Men nu skal vi gøre det kort med det her i aften. Lige hvad antioxidanter angår. Det de gør, nu når LDL satte sig på indersiden af karret, så blev det harskt, altså det oxiderede. Og her er det, at antioxidanterne kommer ind. De forhindrer LDL'en i at oxidere og sidde der på indersiden af karret. Så det er rigtig vigtigt at få sine antioxidanter. Hvor finder vi det naturligt i kosten? Blåbær, den rigtig god kilde. Solbær, hindbær, bær nemlig. Ja, lige præcis. Og selleri, ja. Noget af det, I har nævnt af bærene for eksempel, har nogle rigtig flotte farver. Og det er sådan, at når man spiser varieret og spiser en masse flotte farver, ikke nok med, at det ser dejligt ud, men der er faktisk, det er en tommelfingerregel for, at der er mange antioxidanter. Plus hvidløget. Den er ret hvid, men den er også rigtig god. Men hvis I går efter at spise farverigt, så er det en rigtig god indikator for, at der er antioxidanter. Ja, lige præcis i kosten. Og de ting, I har nævnt, er jo alle sammen plantebaserede. Og det gælder igen, ligesom med kostfibrene. Antioxidanter finder vi kun i en plantebaseret kost. Ja. Så tænker jeg, at man også får noget til cremer til huden. Ja. Fordi Der kan også være tilsat antioxidanter. Ja, lige præcis. Ja, nemlig. Det er ikke bare sådan, fordi det skal være smart. Nej, det er rigtigt. Det er helt rigtigt. Så er det jo også en god idé at undgå eller mindske indtaget af kolesterol. Fordi kolesterol, som jeg sagde før, det er vigtigt, men kroppen producerer faktisk selv den mængde kolesterol, vi har brug for. Så derfor er det vigtigt, at vi minimerer vores indtag af kolesterol. Og kolesterol findes ikke i en plantebaseret kost, men kun i animalske produkter. Så igen, hvis vi prøver at følge WHO's spis overvejende fødevarer og planter frem for dyr, så giver det en fordel i forhold til at øge kostfiber, øge antioxidanter og mindske indtaget af kolesterol. Jeg har hørt, der er meget som mættet fedtstof i kokos. Ja, det er rigtigt. Det ikke er godt. Det er helt rigtigt. Nej, det vil jeg ikke sige, om det er helt rigtigt. Men ja, det er rigtigt, der er meget mættet fedt i kokos. Men jeg vil ikke sige, at man aldrig må spise kokos. Men jeg vil sige, at man skal spise varieret. Og så længe man gør det, uanset hvad for en kost, eller hvilken kost man spiser, så er det det allervigtigste. Så ja, vi skal sørge for at mindske vores indtag af kolesterol, minimere saltindtaget er også vigtigt, og netop mættet fedt er i det hele taget vigtigt, at vi også mindsker det. Så igen, spis en overvejende plantebaseret kost, fordi det er med til, ikke nok bare med at forebygge hjerte-karsygdomme, det er faktisk også med til, som vi nævnte her til at starte med, at det er med til at rense karne, hvis der sidder aflejringer i forvejen. Og det kan man ren og skær måle i forhold til, at man kan gå hen og få målt en kolesteroltest hos sin læge, og så kan man spise, hvis man går all in og spiser plantebaseret i 3 uger, 4 uger, så kan man se en stor forskel på sit kolesteroltal, hvis det er højt. Så det har en stor betydning. Vi skal også lige runde omkring type 2 diabetes. Men hvorfor har jeg taget den med, hvis det ikke var en af de største dødsårsager? Det er det vel også. Det er det også. På hvilken måde? Skal jeg hjælpe dig lidt på vej? Det er fordi, der er rigtig, rigtig mange følgesygdomme, når man har type 2 diabetes. Netop kræft, forhøjet blodtryk, hjerte-karsygdomme med lige netop nogle af de andre sygdomme, som vi har set på. Så diabetespatienter bliver faktisk ofte også behandlet som hjerte-kar-patienter, fordi det leder til det som følgesygdom. Og det er vigtigt at tale om, synes jeg, fordi jeg har taget de nyeste tal for Diabetesforeningen. 323.000 danskere har type 2 diabetes. De mener, at der er 100.000 danskere, der har en uopdaget diabetes,
og knap 500.000 danskere har en prædiabetes, det vil sige, de er på vej til at udvikle en type 2-diabetes, der skal have medicin og så videre, som det jo giver det. Så derfor synes jeg, det var relevant at tage type 2-diabetes med. Også fordi, som vi jo også så til at starte med, hvor mange procent var det, at vi kunne minimere risikoen for at udvikle type 2 ved en sundere kost, mere motion og undgå rygning? 90%. Så vi kan rent faktisk gøre noget her i forhold til diabetes type 2. For at forstå, hvad der sker ved type 2, så skal vi lige starte med at se, hvad foregår der helt plain, når vi spiser. Når vi spiser noget mad, så bliver det findelt, og det kommer fra tarmen ud i blodet. Og her kommer der også blodsukker. Vi har brug for sukker i blodet, som skal ud til cellerne, fordi cellerne skal bruge noget energi. Giver det mening? Så det er godt, at vores blodsukker stiger, når vi spiser. For vi har brug for den her energi. Det skal bare ikke stige for hurtigt. Når blodsukkeret kommer ud når sukkeret kommer ud i blodet og bliver til blodsukker, så begynder bugspytkirtlen at danne insulin. Og insulin, det har vi brug for at sukkeret kan komme fra blodet af ind i cellen. Der sker det, at insulinen, der kommer her, den sætter sig på cellen. Og det er sådan lidt ligesom, I skal forestille jer en nøgle. Ind i nøglehullet, drejer rundt, og så bliver der åbnet for, at sukkeret kan komme ind i cellen. Og når sukkeret er kommet ind i cellen, så er det her, det bliver brugt som energi til cellen. Det her, det er sådan den helt gængse, det gængse, der sker. Meget simpelt, der sker, når vi spiser. Hvad er det så, der er galt ved type 2 diabetes? I skal ikke tage farven. Det er ikke insulin, der er herinde. Bare lige en sidenote. Der sker stadigvæk det. Vi spiser, vores mad bliver nedbrudt, vores blodsukker stiger, insulinen bliver dannet. Men vi kommer ligesom hen, og insulinen prøver at åbne, men det er som om, der er kommet tyggegummi i låsen. Vi kan ikke rigtig åbne. Så derfor så kan sukkeret ikke komme ind i cellen. Og hvad er det, der er inde i cellen? Der er nemlig optaget. Den er fyldt op med noget helt andet. Nogle af jer, der ved det. Den er fyldt op med fedt. Så det er rent faktisk fedt, der er problematikken her. Men når vi nu har type 2 diabetes, og vi har, at sukkeret ikke kan komme ind i cellen, så vil vi jo have et konstant forhøjet blodsukker. Det er jo det, der er ved type 2 diabetes. Kroppen vil tro, jamen så må jeg jo danne noget mere insulin, så vi kan få det der sukker ind i cellen. Så derfor vil vi også have et konstant forhøjet insulinniveau. Og det er skadeligt for kroppen. Et forhøjet blodsukker, det skader vores blodkar. Og måske nogle af jer kender symptomerne som smerte eller blindhed eller sår, der ikke heler. Jeg tænker, jeg har hørt om det i forhold til type 2 diabetes. Det skaber også inflammation, altså betændelsestilstand i kroppen. Og så gør det karrene stive og ufleksible. Og det kunne vi ikke lide, vel? Nej, for det var det her, der var mulighed for, at kolesterolen kunne sætte sig og lave aflejringer. Og det er blandt andet også derfor, at man ser diabetespatienter som hjertekarpatienter. Men hvor kommer det fedt, som du siger, der er herinde i cellen? Hvor kommer det fra? Det var vores kost. Nå. Ja. Så vi skal prøve at se på, hvad gør vi så for at få det ud igen? Når vi har et for højt blodsukkerniveau, så har vi jo som sagt også et for højt insulinniveau. Og det har konsekvenser som, at det også giver inflammation eller betændelse i kroppen. Så øger det vores niveau af vækst- og kønshormoner. Blandt andet øger det IGF-1. Hvad var det nu med IGF-1? Vil vi gerne have det højt eller lavt i vores blod? Lavt. For vi vil gerne undgå den her celledeling, som det gjorde. Så derfor så øger det risikoen for kræft. Så derfor så vil vi gerne undgå, at vi har for højt og konstant blodsukkerniveau og for højt og konstant insulinniveau. Så du har helt ret. Hvad er det så, vi gør? Hvad gør vi
med de her fedt, der er inde i cellen. Hvad vil være den logiske? Ja, skifte plantebaseret kost i stedet for I hvert kost, ikke? I hvert fald at sørge for, at vi spiser mere fedtfattigt. Lige præcis. Og det gør man blandt andet på en plantebaseret kost. Så jeg er helt enig med dig. Og så har jeg skrevet som noget af det første, spis kulhydrater. Fordi mange af de diabetes type 2-patienter, jeg har mødt, har ofte hørt, at når de har type 2-diabetes, så skal de skære ned på deres kulhydrater. Og især sådan noget som frugtsukker og sådan nogle ting. Det skal man ikke spise. Men hvis man gør det, så giver det jo mening, at hvis vi spiser mindre kulhydrater, så stiger vores blodsukker heller ikke særlig meget. Men det er sådan lidt ligesom, hvis jeg kommer kørende, og pludselig så begynder olielampen i min bil at lyse. Og jeg ringer til mekanikeren og siger, hvad skal jeg gøre? Og han siger, bare sluk lampen. Har du løst problemet? Nej, det har det jo ikke. Det er vigtigt, at vi får fyldt noget olie på den her bil. Og sådan er det lidt det samme i forhold til type 2 diabetes og kulhydrater. Vi kan godt skære ned på kulhydraterne, og det vil også sænke vores blodsukkerniveau, men det er ikke det, der er problemet. Vi skal have fjernet fedtet fra cellerne, som vi så lige før. Og derfor så er det vigtigt, at vi spiser en masse kulhydrater, men de skal være rige på kostfibre. Og hvor var det nu, vi fandt de der kostfibre? Ja, lige præcis. I en plantebaseret kost, og her har jeg bare nævnt nogle af de rigtig gode, der blev også nævnt grove grøntsager før. Hele frugter. Må gerne spise frugter. Lad være med at tage det som juice, fordi der har vi fjernet alle kostfibrene. Og det, som kostfibrene gør, når vi spiser det sammen med vores kulhydrater, det er, at vores blodsukker ikke laver den her, men at det stiger lige så stille og roligt. Og så gør det også, at vores insulinniveau også stiger lige så stille og roligt. Og dermed så sker der ikke de her store udsving. Vi har været lidt rundt omkring. Vi har set på i forhold til kræft, at når vi øger vores indtag af animalske proteiner, så øger det også vores IGF-1-niveau, som øger vores risiko for, at cellerne, også kræftcellerne, deler sig for meget. Deler sig og bliver til kræft i vores krop. Vi har set, at når vi har hjerte-karsygdomme, så er det vigtigt, at vi øger vores, eller vi gerne vil mindske risikoen, skal jeg nok hellere sige, som forebyggende, så er det, at vi skal øge vores indtag af kostfibre og antioxidanter og mindske vores indtag af kolesterol. Og nu har vi set på, at WHO også anbefaler en overvejende plantebaseret kost, fordi der er så mange sundhedsmæssige fordele i en plantebaseret kost. Og jeg håber, I har fået et lille indblik i aften, hvad det er, og hvordan det spiller ind i forhold til, nu var det livsstilssygdomme, vi så på, og hvordan det bliver et livsstilssygdomme. Nej tak.